Simon Hansen, jeg er presse- og kommunikationschef i Dansk Mode og Tekstil, og jeg er vildt glad for at se jer alle sammen i dag. Det er dejligt, at I vil komme. Vi blev ret hurtigt enige med hinanden om, at det var sgu en meget god idé at lave noget, som forhåbentlig kunne gøre jer klogere på dels, hvordan fortæller man en god historie, hvordan finder man en god historie, hvordan kommer man så faktisk ud til de rigtige mennesker og gennem de rigtige mediekanaler ned den historie. Og derfor har jeg entreret med to meget skønne mennesker, som også er meget dygtige, og jeg har set deres præsentationer en gang tidligere, som mindre de lavede et eller andet radikalt om, så har jeg noget glæde til. Så jeg vil egentlig lade dem præsentere sig selv, fordi det er de meget bedre til, end jeg er. Og skal vi ikke lige lade Janne præsentere sig selv først, fordi hun går på sidst. Ja. Jeg hedder Janne. Jeg kommer fra en partner i kommunikationsbureauet Force of Nature, som arbejder med historiefortælling, både visuelt og på ord, og rigtig meget i forskellige historier, der kan være med til at danne et brand. Jeg vil fortælle lidt om, hvad en god historie er i dag, og meget sådan prøve at identificere, komme med nogle redskaber til, hvordan taler vi bedst til pressen, så i deres sprog, og hvordan finder vi de gode historier i vores egen virksomhed. Men sidste gang vi holdt det her oplæg, så gjorde vi det faktisk omvendt, så jeg startede, og så sluttede Jens. Men nu har vi valgt at prøve at vente om den her gang, så Jens har startet med at fortælle lidt om Vocast og de her forskellige medier, og hvor man kan ramme. Og så prøver jeg at være lidt mere konkret til, hvad er det så, der skal til, for at de tager jeres historie og rent faktisk tager den videre ud i deres kanaler, og sådan får et større liv. Og hvad skal vi Jens? Ja, goddag. Vi forsøger at åbne lidt for, nu er I jo alle sammen PR-folk, kan jeg se, så I ved en del om PR, men vi oplever nogle gange, at for nogle brands, så foregår der sådan en form for black box inde, hvor man skriver en check til et bureau, og så sker der et eller andet ude i den anden ende. Men vi mener jo, at have set nogle eksempler til at kunne sige, at det er sådan et eller andet mix af det rigtige content og de rigtige kanaler, som er selvfølgelig utrolig afhængig af, hvilket brand man er, og hvilke mål og målgrupper man har med sin kommunikation. Og min del af det er målretningen. Hvordan mener jeg, hvad er der for nogle metoder at gå ud, og hvordan kan man bruge, jeg skal lige sige, vi har lavet sådan en aftale, vi har en softwareplatform. Normalt så har jeg sådan nogle stødenoter på min skærm, og så har jeg sådan en pegepind, som gør, at jeg har helt styr på tingene. Så hvis jeg tager en tråd, så jeg skal stå og bladre her. Det beklager jeg. Nej, men Vocast har indgået en rabataftale med Dansk Mode og Tekstil, og det er sådan set anledning for at holde nogle af de her indlæg, hvor alle medlemmer kan få billigere adgang til vores platform. Den platform er, kan man sige, nogle elementer. Vi indsamler journalistkontakter i hele verden, sådan så I kan søge på geografi og emner og finde lige præcis whatever modejournalister i Barcelona. Og så har vi nogle billedbanker, og så har vi en distributionsplatform til at sende ud, så det ser pænt ud og er målbart og sådan nogle ting. Det har vi gjort i 10 år, og vi har over 1000 brands, der bruger det, og den aktivitet giver os noget indblik i, hvem sender ud til hvem, og hvad tid gør det, og hvad virker, og hvad konverterer ikke, og hvad klikker journalister på, og sådan nogle ting. Og det er sådan lidt den database, vi forsøger at åbne for at dele den viden i dag. Ja, jeg vil lige sige, I er velkommen til at afbryde når som helst med gode og dårlige spørgsmål, fordi det underliggende tema er jo, at vi forhåbentlig på en eller anden måde skal diskutere os frem til et øget niveau af viden om det her område. Ja. Man kan sige, at mange af jer er sikkert utrolig gode til PR, og PR oplever jeg, især i modebranchen, starter ofte med et netværk af nogle modredaktører og noget meget avanceret relationspleje, og det tænker jeg, at mange af jer sikkert har godt styr på. Så jeg vil snakke sådan lidt mere om, hvad er der af andre discipliner, hvor man kan nå længere ud til netværk, og hvorfor bør man måske gøre det. Det er en del af det, fordi lige meget om man er modemarketing eller i virkeligheden sælger eller CEO, så synes jeg, at det som er fællesnævnerne for os alle sammen, det er jo, at man står også i vores egen virksomhed. Vi er 15 mennesker hos os og har meget begrænsede ressourcer til marketing. Men man står og diskuterer, hvordan øger vores kendskab med et begrænset budget. Og jeg synes, det er der, at PR dukker op som en fantastisk disciplin, fordi PR er jo gratis. Det eneste, man skal bruge, det er de ressourcer, man bruger på at få skabt historierne og få dem til at leve. Og hvis man ligesom får afleveret den der metode, så er der noget af det, der er meget, meget lidt ressourcekrævende og giver et meget højt payoff, hvor man kan sige, hvis man skal putte en eller anden form for business case op, som jeg har tænkt mig at rotere rundt omkring her, hvad kan betale sig at lave PR? Hvornår giver det ligesom flere kroner end ressourceforbruget? Så kan PR være en fantastisk cost-effektiv måde at blive kendt på, med høj troværdighed og god historiefortælling og alt sådan noget. Ikke?
Jeg har taget sådan en rigtig corporate case med, som er ligesom underlæggeren for noget af det, jeg vil sige. PF Forsikring er en af vores mange kunder, der bruger vores platform. Vi kalder det en retail virksomhed. Det gør vi, fordi de har 80 forsikringsbutikker, fysiske butikker, hvor man går ind og køber forsikring ude i verden, eller ude i Danmark. Og det vil sige, at de minder i virkeligheden utrolig meget om Matas, eller Dansk Supermarked, eller jeres butikker. Nogle gange kan man måske også tænke sig selv som retail, fordi lige meget om I har jeres egne butikker, eller I har forhandlere, så sker der et salg derude, og der er noget forbrugeradfærd, som kan påvirkes via lokalpressen. Og det har jeg arbejdet sammen med GF Forsikring om, og det er de sådan set verdensmestre i Danmark i hvert fald, så vidt jeg har kunnet researche mig frem til videre. De har halvårligt de her resultater ved at fokusere på lokalpressen med ganske få midler. 30 millioner læsere er vi ud til, og skaber annonceværdi på 5 millioner kroner, cirka halvåret, altså forholdsvis stigende. Er alle med på annonceværdi og sådan noget, hvordan man opgør det? Ja. Jeg synes, det er en ret fin case på, de kan simpelthen se, når de får omtalt en område, en periode, bliver der simpelthen købt flere forsikringer. Så de har, vi laver et event med ham til formentlig til august eller september måned, hvor han kommer til at kunne sige hele fødekæden, hvor mange forsikringer sælger vi egentlig nærmest per artikel. Sådan så man har en knaldhård business case, hvilket jeg oplever, at rigtig mange i kommunikationsbranchen, inklusive selv, ofte savner, når man skal overtale baglandet til at give flere penge til at gøre det, man nu gør. Ikke? Ja. En af den her, den kendte alle i Jylland, jeg ved ikke hvad det er, det er en møgspreder. Og det var noget af det første, jeg blev konfronteret med, da jeg startede i PR-branchen for 12-13 år siden på sådan et robruds-PR-bureau, der sendte utrolig mange pressemedier ud. Det her, det er, synes jeg, en af de vigtigste barrierer for at få succes med PR. Møgsprederen, som de kaldte den, der hvor jeg startede, de havde faktisk en mailliste, der hed Møgsprederen, hvor der var sådan 1300 journalister på, som var filmanmeldere, lokaljournalister og freelance-journalister, alt hvad de havde samlet op i hele deres karriere over tid, når det bare skulle bredt ud. Og vi har ligesom alle sammen, jeg ved ikke om det kommer fra marketing eller hvor det kommer fra, men det er sådan en indre drift at komme ind til PR-folkene eller ledelsen og sige, at den her skal bare bredt ud. Det er jo klart, vi vil gerne sælge så mange som muligt og tjene så mange penge som muligt. Men det der er med PR er jo, at altså, det hjælper jo ikke rigtigt at sprede, fordi at hver eneste artikel er et resultat af, at en eller anden redaktør eller journalist har fundet ud af, at det her det var relevant for netop mine læsere. Altså, når man bare sender bredt ud, så falder relevansen jo, og så tror jeg har på den næste slide. Nu er det, jeg skulle have brugt min pegepind og mine snydenoter. Nej, jeg har lavet sådan en lidt hjælpsom model for, hvad jeg synes, der foregår for at tydeliggøre meget. Fordi når man laver PR, kan man se, okay, der kommer nogle artikler i den anden ende, hvis man har noget medieovervågning. Men der er jo sådan en eller anden barriere herinde, som kan man sige, vi kalder som er journalisten eller gatekeeperen eller et eller andet, bloggeren, whatever. Og det er jo ikke alting, der trænger igennem og når målgruppen. Man kommunikerer ligesom indirekte. Altså hvis man laver en eller anden outdoor-kampagne, så kan man jo sige, okay, vi prøvede nogle ting af omkring Rødovre Station, de virkede godt, nu kører vi ud i hele landet, og så får vi gang et eller andet eksponering. Men her taler man jo ikke direkte til målgruppen. Her har man den her mærkelige barriere, som selv skal synes, det er relevant. Og hvis man går et skridt videre og kigger på dem, her har jeg taget den sureste redaktør, jeg kunne finde. Det er nogle gange til Superman. Men der er han Clark Kent, der er til skældt ud, og sådan en meget, meget sur mand. Lawrence Fishburne spillede den sidste film, og han er utrolig god til at være sur, og har sådan onde øjne. Det bliver svært for pixeleret, når jeg forstørrer det op. Hvis man kommer helt her og står, så bliver man sådan næsten... Nej, men hvis man tænker, altså tit i marketing kan vi snakke konverteringsrater og sådan noget. Vi kører en Google AdWords-kampagne, vi prøver lige af med et budget på 500 kroner. Godt, den giver 30% konvertering, vi skruer op til 500.000. Og så får man samme konverteringsrate bare i større volumen. Problemet er, synes jeg, og det er sådan en ret væsentlig pointe, som jeg kan se mange af mine kunder ikke rigtig ligesom er opmærksom på eller agerer efter, det er, at man kan ikke bare skrue op for volumen på PR, fordi hver eneste artikel er et resultat af, at der ligesom er kommet forbi en anden person, der har ligesom fundet, at det her var relevant for mig. Og man kan sige, medierne forsøger jo også at kæmpe i en konkurrencesituation, hvor de gerne skal være unikke. Så de forsøger også at adskille sig fra hinanden. Og derfor
du skal jo ikke putte ret mange på en liste, før at de begynder at føle, jamen hvis det her skal passe til alle de her mennesker, så er det nødt til at blive for generelt, og så er relevansen for mig for lav. Og så får man faktisk mindre succes, eller får mere succes ved at lave listen bred. Og det er sådan en pointe, som jeg føler, at den skal man tygge på nogle gange, og ligesom, før man begynder sådan ligesom at agere, for det er virkelig svært ikke bare, altså vi har jo sådan en database, hvor der er 600.000 journalister i hele verden, og vi har haft mange eksempler på kunder, der bare har lavet en liste med 5.000 journalister og sendt en pressemeddelelse ud. Deres softwarevirksomhed leverer endnu et produkt, og det får nogle uhyrligt lave responsrater, fordi at det ikke er sådan særlig målrettet. Især når man sender til udlandet, skal man endnu mere opmærksom på, hvad er det for nogle journalister, fordi at der er lang distance her. Så derfor er vores kommunikation og vores event, som det her i dag, meget blevet sådan en korstog for målretning. Fordi jeg føler, at vi dybest set, sådan sagt lidt brødreagtigt, er vi alle sammen journalister. Fordi vi alle sammen er en del af den værdikæde. Altså, når vi kan leve, også her i rummet, af at lave PR, er det jo fordi, der er nogle medier, der har nogle læsere, som på en eller anden måde giver os en platform at tale på. Og derfor så, hvis man ser sig selv som sådan en eller anden form for produktionsenhed for medierne, og rent faktisk sætter sig ind i, hvad, jamen, vil politikken skrive det her? Kunne jeg forestille mig at læse det her i politikken? Og det er meget, meget sjældent, der står endnu en modvirksomhed leverer endnu et produkt. Eller sådan, der skal ligesom, men I har jo masser af guld, fordi der er jo meget, især i de brands, jeg sådan lige spottet i dag, der er jo meget kunst og passion og alt muligt i produkterne. Det er jo ikke bare at rulle bøjlevarer ud af det. Så jeg synes, det er vigtigt at tænke på, at det her ligesom bliver til, kan man sige, færre historier til færre medier, men med højere penetrationsrate. Ja. Bare lige en. Jeg tænker nogle gange, at det bliver mere eksempler er gode, fordi så det er sådan lidt mere konkret. Ikke? Må jeg lige bare sådan spørge, er der nogen af jer herinde, der arbejder aktivt med lokalpresse og lokalaviser? Ja, fantastisk. Jeg ved godt, at det er jo en del af indlægget i dag, og en del af mange af vores indlæg er faktisk at skabe dokumentation til jer, til at få lov at gå tilbage til ledelsen med en god business om, hvorfor man skal bruge tid på det her. Fordi, altså, jeg har sådan en slide med ledere, der står sådan her og snakker om visioner og alt sådan noget. Fordi det er tit det, man vil gerne på forsiden, man vil gerne en store medie, der hvor der er prestige, inden Eurorummet og sådan noget. Men business casen, nogle af dem her, hvis jeg skal gå igennem dem, er ofte utrolig god. Så selvom det ikke er så prestigefyldt, og det er noget rugbrød, så er det noget, der skaber rigtig meget salg, i hvert fald for GF, og vil jeg hævde også for alle andre, der har lokal tilstedeværelse i form af en eller anden grad af butikker og mennesker, der går ind og køber noget. Ja. Det her, det er simpelthen et eksempel på, hvor småt det kan blive. Jeg sad og bladrede søndag aften, jeg bor på Christians Brygge, der har vi Bryggebladet, som er sådan en meget gennemsnitlig lokalavis. De varierer lidt. Nogle af dem er meget seriøse redaktionelle, og nogle af dem er bare sådan et eller andet, der skal bare noget fylde ind mellem annoncerne. Men i Bryggebladet, som i mange andre, kan man rent faktisk få omtale af, at nogen har byttet planter. Altså det er simpelthen, Janne kommer til at snakke om de gode historier, om nyhedskriterier, og hvad der skal til, før noget er nyhedsværdigt og alt sådan noget. Men det her, det er altså barrieren for at få en kvart side med billeder af alt muligt. Jeg ved godt, det er kommercielt det her. Men det er altså det mindst muligt. Jeg klippede en mere ud, Diamonds and Rust. Det her, det er simpelthen bare en dame, der har ringet og sagt, at jeg åbner en butik. Så når man åbner en butik, eller måske ikke når man lukker den, men hvis man flytter adresse, eller genindretter, eller ansætter en ny butikschef. Ja? Jamen, du vil lige gøre den færdig, så vil jeg godt lige følge en kommentar til. Ja, altså i virkeligheden, hvad som helst man gør med en eller anden lokal tilstedeværelse, er ligesom noget, der bærer. Jeg kommer sådan forbi de generelle retningslinjer for, hvad der er en god historie lokalt, men det her er i virkeligheden, ud fra journalistiske kriterier, nærmest ikke en historie. Men lokaljournalistisk er det bare, at der sker noget. Og det er lokalt, så er det nok. Vil du kommentere det? Ja, jeg tænker bare, der er jo ofte en direkte konverteringsrate imellem, at man putter en annonce i sit lokalblad, og så får en omtale. Ja, det er klart. Man kan købe sig til det. Jeg siger ikke, at jeg har fået det, men jeg gætter på, at hun også har lagt den annonce. Men GF for sikkert, de annoncerer ikke. Hvad? De annoncerer ikke. Og det er ikke relationsbordet. De annoncerer ikke, men det er ofte sådan. Jeg kan sige, fordi jeg har også arbejdet en del med lokalbladet, de ligesom er mere velvillige, vil jeg sige. Jamen det er de helt klart. Altså det er jo det usagt, men det er
nærmest kun dagbladet, der kan sådan nogenlunde sige sig fri af det. Ja, fordi vi arbejder internationalt, og vi har observeret i hvert fald, at i de østeuropæiske lande, Ukraine, Rusland, Polen, der har man en helt anden, helt andet syn på, hvad PR er, og man knytter det meget sådan direkte sammen med køb af annoncer. Ja. Og vi har jeg vil sige, lidt den udfordring i vores organisation, at vi ikke har ansvar for placering af annoncer i PR-delen selvfølgelig, og at vi nogle gange også har svært ved at skabe en dialog med dem, som så har det. Fordi at vi kan se, at specielt i Østeuropa er det en kæmpe stor fordel, hvis du kan komme ind og sige, vi har altså annoncepenge med, eller den, som lægger annoncerne ind, vil se meget velvilligt på, at du også har en rigtig god dialog med os. Men det synes jeg er det er selvfølgelig ikke så fint, kan man sige, set fra sådan en klassisk PR eller journalistisk synsning, men rent pragmatisk set er det faktisk måske en måde, man kan øge sin gennemslagskraft i nye markeder østpå, hvis man tænker de to ting mere sammen, end man gør i Vesteuropa, hvor at der ofte er den her klare skelnen for journalister, det vil de ikke, hvad kan man sige, det sætte sig. Man kan sige, det er altid en fordel, det er altid en turbo på omtalen, men det man kan sige er, at hvis man vender ligningen om og sætter sig ud i journalistens sted, de skal sgu have følge inden man giver annoncer, og de sidder og skal producere det, og de har travlt. Så hvis der kommer noget, der er relevant, så er det jo en gave for dem. Altså, så det er jo hele tiden flid, fedt og snyd, kaldte min gamle professor det. Altså, hvem får mest ud af relationen? Og hvis det er til gavn for dem, så skal de jo ikke have betalt for det. Så hjælper det jo dem, ikke? Så det er jo der, hvor kvalitetsindholdet ligesom, hvorimod annoncer måske kan pushe indhold, der er mindre attraktivt for dem. Helt enig. Og hvor var det, du kom fra? Jeg kommer fra Zeeland International, vi laver jagter. Ja. Så måske er vores problematikken lidt anden, end hvis man laver forbrugerrettet måletøj. Det gør vi jo ikke i den forstand. Det er jo fuldstændig niche, så vi ved jo lige præcis, hvad det er for nogle medier. Og det er også en speciel journalistprofil. Dem vi snakker med har, de er ofte hobbyjournalister og ikke fagjournalister. Altså, men I sælger til consumers via butikker, ikke? Jo, bestemt. Ja, fordi så kunne man jo også, altså, ikke fordi I nødvendigvis skal, det er jo ikke så det passer til jer, men så er der jo, kan man sige, lokalpres alle steder, hvor jeg har butikker, som vil omtale alt, hvad der sker i butikker, hvis der sker noget, ikke? Af events og aftenarrangement kommer pludselig noget af det, eller hvad det hedder. Et eller andet. Det er ikke kun i Østeuropa, det sker over hele Europa og Norden også, i stor grad. Ja, bestemt gør det. Og vi er da heller ikke blege for at lægge det pres på nogle af de store medier og sige, prøv at høre her, du er nødt til at snakke med os. Altså, der er medier, som ikke er særlig velvillige over for en dialog, fordi de har sådan måske en mere klassisk journalistisk opfattelse. Der har vi også taget dialog med dem og sagt, prøv at høre her. Der er også opfundet noget, der hedder internettet, så vi kan godt fjerne alle vores annoncer, hvis ikke I er lidt mere seriøst. Altså, det synes jeg er en fin... Det kan godt være en indgang til en dialog, men du har selvfølgelig ret i, at det, man producerer til, skal selvfølgelig have kvalitet. Det er også til vores egen interesse, de historier, som så bliver bragt, har kvalitet. Ja. Jeg vil også våge at påstå, altså på journalisternes vegne, at det handler jo også om, altså grund til, at vi står her, er jo det der, det finder fuldstændig sted, og som du selv siger, det gør det alle steder. Men det handler om at finde de 5 historier på et år, som er så gode, at medierne bliver nødt til at tage det op. Og det kan også være, at det kun er 2 historier eller 1 historie, som er så god, at de bliver nødt til at tage den op, uden at der er penge ind. Fordi det er der også masser af. Altså, vi mangler også historier. Men som du også ved, eller måske ved, så er der jo ofte journalister eller redaktører, som har relationer til nogen i nogle firmaer, og derfor forfordeler visse brands. Og der kan det nogle gange være rigtig godt at komme ind og sparke lidt til dem og sige, prøv at høre her, det fungerer ikke det her. Det oplever vi tit. Også fordi det er en lille branche. Altså alle kender jo alle inden for vores branche. Men altså, modebranchen er også rimelig lille. Nu er jeg ikke ekspert i lige præcis den niche, men så vidt jeg har forstået, så er Acna dem, der overhovedet ikke annoncerer. De foræder med meget omtale alligevel, fordi de er cool og laver godt indhold og events, og præcis hvad de gør, ved jeg ikke. Men de er meget synlige i hvert fald, og alle synes, de er seje. Det var min opgave. Ja, vi har også markeder, hvor vi ikke annoncerer, hvor vi kun laver PR. Altså, det er sådan lidt forskelligt, hvordan vi går til markedet. Ja, jeg vil også, altså, og det er fuldstændig rigtigt, der er nogen, der har nogle relationer, men hvis man har noget, der er så stærkt, så kan man ikke lade være med at være med på det. Det kan man heller ikke som medie. Man kan ikke bare ignorere det, fordi det går ud over læserne. Altså, og i sidste ende,
så betyder annoncørerne rigtig meget, men hvis der ikke er nogen, der læser mediet, så er der heller ikke nogen annoncører. Så man bliver nødt til at tænke på, hvad er det for en historie, vi skal give vores læsere, som hvis ikke de får den her, så falder troværdigheden, og så gider de ikke at læse også næste gang. Så på den måde, den meget fine balance mellem annoncer og historie. Men det er da helt klart, alle steder i livsstilsbranchen og lokale og det der har en annonceafdeling, der har fået et eller andet sted, hvor de går ind og bryder det der skøjet ned, og de går ind og hilser på dig og siger, vi skal lige et eller andet. Nå, jeg har et eksempel mere. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender i sådan en brygge, men man kan spille kajakpolo, hvis man har en eller anden form for holddarten eller noget som helst. De har simpelthen fået en hel artikel, næsten en hel side, som er direkte med kundetestimonial, så alt muligt om, hvor fedt det er at spille kajakpolo, og hvorfor det her det er meget bedre end at bowle og alt sådan noget andet. Ikke? Så det kunne ikke være mere reklame, hvis man havde lavet en annonce selv. Og det er åbenbart nemt. Der er jo ikke nogen historie heller, vil jeg sige, sådan rent journalistisk. Nå, videre. Vi holdt et event, hvor vi havde samlet, altså i Vocast her i efteråret, hvor vi havde samlet både redaktører og forskere og kunder og sådan noget, og diskuteret hele det lokalområde. Og redaktørerne, hvis vi skal sammenføje, hvad de sagde, så siger de, det skal være lokalt, ellers sletter jeg det. Og det lokale behøver ikke være vældig stort, men der skal være en eller anden form for lokalt, hvor der står et bynavn eller et kommunenavn eller et eller andet. Jeg har hørt fra en redaktør op på Helsingør Dagblad, hvad fanden er det, han hedder? Nok det er lige væk nu. Men han siger, at hvis der står Helsingør i emnefeltet, så bringer jeg den sikkert gør, så gør jeg det ikke. Det er bare det eneste, vi skal huske derude. Altså, og det behøver ikke være en kongehistorie. Alt, hvad der sker, butiksåbning og begivenheder, det er altid relevant for os, selv den mindste begivenhed, fordi de sidder med en lille bitte kommune i et eller andet sted i Danmark, hvad ved jeg, Ringsted eller et eller andet, der sker ikke ret meget, men de skal have noget i deres avis, så altså, selv en nyindretning af en butik eller et eller andet er relevant. Og personer, navnestof, altså hvem end der er butikschef, er en eller anden grad af et navn derude. Ja. Jeg kommer sådan til at tænke på, for at løfte op i et større perspektiv og tænke internationalt også. Handler det om, at man også får klædt de enkelte forhandlere på, så man går i dialog med dem omkring og får bragt nyheder ind. Jeg tænker på, når man åbner op for eksempel i en ny by, får en forhandler ind i en ny by, så ligger man allerede et materiale der, som de kan bruge, og så allerede går i dialog med. Ja, så man kan sige, at en avanceret metode er ikke lige en del af pensum i dag, men altså, vi oplever, at man stille og roligt, som GF og andre af vores sådan internationale globale kunder, du kan ikke sidde og eksekvere det ene mand i Peru, så er du nødt til på en eller anden måde at stille og roligt bygge korps op af folk, og stille og roligt lade dem forstå, at du skal lige, det her det er nyhedsværdigt. De ting, altså begivenheder, åbninger, personer, alt det der. Hver gang skal bare have et rødt flag ringe til mig, spørge, hvad gør vi? Og så forsyner jeg dig med lidt sådan der, ikke? Og så er det jo lige præcis, det vil jeg komme ind på nogle ting med, hvad er det for nogle kriterier, som gør, at det fungerer. Og lige præcis, hvor det er en rigtig god idé at finde sin gode historie, er nemlig ude hos dine kunder. Og der har du for eksempel mulighed med Vocast til fuldstændig og specifikt gå ind og arbejde. Så der kan du trække, hvis du nu åbner en ny, du har ikke noget i Odense, men du åbner en ny account op derovre, og en kunde siger til kunden, prøv at jeg vil gerne bruge mit netværk, som jeg har igennem Vocast, til at skabe en historie. Så skaber du en historie omkring det, sender ud, og så får du højst sandsynligt omtale på dit produkt, fordi du har en nærhed i Odense. Og det er det, man lige præcis kan bruge Vocast til, fordi du kan så specifikt gå ned og sige. Så det handler bare om, at du tænker, identificerer historien, og det er det, vi kommer ind på. Bruger mediet, og så tager du, og så får du fuldstændig gratis omtale bare på, at du laver noget med en butik i Odense. Og Google er en butik. Mange af jer sikkert også konkurrence med andre brands til butikkerne. Så det er I leverer den der form for backup og giver dem omtale, og sætter dem på som kontaktperson for pressemeddelelsen, så journalisten ringer til dem. Og nu har jeg ikke interviewet, fordi lokalaviser er forskellige omkring i verden. I Danmark har vi de der gratis ugeaviser, som er sådan meget homogene, det varierer fra marked til marked. Men i Danmark er der mange af dem, der siger, jamen ring gerne og sig, jeg vil have omtale, hvad gør jeg? Altså hvordan, vi gør det her, hvordan kan det blive relevant? Hvilke elementer synes du er spændende? Hvad skal der til, for at skrive noget om det? De er sådan meget åbne for dialog. Og de laver masser af produktomtale, men på journalistsprog så hedder det, at vi laver næsten ikke produktomtale. Fordi det er selvforståelse og sådan noget. Ikke? Vi havde en forsker inde, som sådan for forskningsverdenen, hvad kan man sige om effekten af lokalomtale? Fordi jeg har hørt milliard gange, at lokalaviser er tæt på købsbeslutningen og alle sådan nogle ting, og de konverterer til butiksadfærd. Hvad kan man egentlig sige? Og sådan dokumenteret forskningsside. Han havde ikke en decideret undersøgelse, der siger, jamen sådan er konverteringsraten helt konkret, at 30% køber noget bagefter. Men han var slet ikke i tvivl om, at købsadfærd blev meget styret af lokalaviser.
Og fra 35 år op efter, så har lokalavisen rigtig godt tag i folk, og kommer op omkring de 60 år, så er det 100% af landet, man ligesom kan nå via lokalaviser alene. Hvis man vinkler på personer og begivenheder, det vil han helt klart være enig i, og så siger han, at der er sådan en global trend til at ultralokale konflikter, formentlig båret frem af globaliseringen, diverse religionskrige og alle mulige andre modbydeligheder, som foregår i verden, som bare er for anstrengende at skulle forholde sig til hele tiden. Derfor søger folk over i det, man i journalisttermer kalder lavkagehistorier, som er sådan nogle hyggelige lokale, så bliver der byldet blomster igen. Der er meget godt, og solen skinnede, og det er sådan lidt mere blødt indhold, som er rart, hvis nu man har et stressende liv, og som alle har i Danmark nærmest. Og hvis jeg sådan skal sammenfagne, hvorfor synes jeg, at man skal bruge den her kanal, det er fordi det skaber salg, fokus på jeres brand og butiksfolkene. Det er ekstremt billigt at producere indhold. Altså hvis man kigger på, hvor mange timer eller hvor mange kroner I skal investere i at skabe indhold, som et dagblad vil tage, en weekendredaktion, livsstilsredaktion, politik eller et eller andet. Det kan koste mange timer, fordi for det første skal man jo ansætte en person, der ved, hvordan journalistikken fungerer, og have et netværk og sælge den ind, og det så det her er utroligt billigt indhold, fordi det er nærmest bare begivenheden, vi skal formidle. I skal ikke skrive sådan noget stort, flot prosa, og barrieren for omtale er utroligt lave. Ja. Jeg synes, jeg tager det. Må jeg spørge noget? Ja. I forhold til, hvad for en lokal man skal vælge, Ja. når man har butik inde midt i København, hvor vi jo oplever, at det er egentlig ikke så meget dem, der bor herinde, der kommer ind i butikken. Så skulle man så ud og finde ud af, at de bor i Hellerup så sammen med det grønne område, eller altså Strandvejsavisen. Men der har vi jo også forhandlet om. Ja. Så er det også, så begynder man ligesom at hive fra dem. Det er vi heller ikke lyst til. Nej, altså København er jo atypisk, fordi det er hovedstaden, og mange af de landsdækkende medier er jo københavnermedier. Ja. Butikken er københavnermedier. Ja. Og der er også lokalaviser. Det er jo sådan lidt en konflikt, fordi jeres butiks Danmarkskort følger jo ikke kommunerne, eller lokalaviserne eller et eller andet. Det er jo tilfældigt, hvor I har butikker. Ja. Sådan nogle som GF har bygget 86 medielister i Danmark med lokalaviser, hvor de sådan har forsøgt at sige, okay, den her butik, han får de her medier her i det her Rødovre og lidt ind i Glostrup eller whatever. Ja. Og så med rimelighed, ikke? Men det er jo altid svært at fodre lille alle steder, ikke? Jo. Fordi vi har overvejet både Lillebyerne og det grønne område, men har ligesom så tænkt, altså, så skal det være på grund af vores forhandlere, og ikke på grund af vores egen butik. Altså, så er det lidt en anden del, at man skal lave noget sammen med dem. Eller og hvor er det, du går? Undskyld. Elise Book. Ja. Altså, man kan sige, det hele starter i virkeligheden med det, som Janne kommer med i anden halvdel er, altså, som jeg også skulle være med at sige, starte med en eller anden grundlæggende fortælling om, hvem man er. Og så derefter, fordi den vil så afgøre, hvad der er vigtigt for jer, sådan strategisk. Og derfor vil så måske sige noget om, nu skal du gå til forhandlerne, og skal du please jeres egen butik. Ja. For det bunder jo i en eller anden strategisk overvejelse, ikke? Ja. Man kan dybest set gøre begge dele. Ja. Jeg tog lige plukket et par nyheder fra fagpressen, også forleden dag her. Fagproducenten præsenterer en ny bæredygtig standard. Det er så produktaftaleagtigt, som det bliver. Og det er jo rart, fordi så behøver man jo ikke finde på et eller andet journalistisk, hvor man er en parentes i slutningen af artiklen, men det her det er direkte på produktet. Så har man anden en, der var nogen, der hedder Space Rebel. Det er også direkte omtale af deres koncept og fordelene ved det og alt sådan nogle ting. Og hvis man sådan skal opsummere det med fagpressen, så vil jeg sige, at det mener jeg er en af de store årsager til at bruge ressourcer på fagpressen, det er, at deres livskriterier, altså deres kriterier for, hvornår noget er værd at bringe hos dem, minder ekstremt meget om jeres kunders, forhandlers, de unique selling points, altså de vigtige grundårsager til, at de køber jeres produkt. Fordi at fagpressens læsere er jo jeres kunder, og de skriver om branchen, og de skriver om, hvad det er, der sælger, og det, der skal bruges til at sælge til deres kunder, og hvad der får dem til at gå i butikkerne og handle. Så derfor vil man kan sige, man får noget omtale, som minder ekstremt meget om salgsmateriale, dybest set. Så jeg vil til enhver tid hæve det ud og dokumentere det, at det er langt mere salgsgenererende, fordi det ikke er en blød brandartikel. Og de er også gode, man siger noget andet. Men det her salgsgenererende, der er man meget tæt på, fordi de her mennesker, altså jeres potentielle forhandlere, potentielle kunder, de lever jo i den her branche, de lever af den. Og derfor kan man nå langt med det her. Og barrieren for omtale er meget lave. Vi kan se, når folk sender ud via vores platform, så kan man så måle, hvem der klikker på noget. Der er nogen, der klikker overhovedet. Og vi kan jo se, hvem det er, de har sendt til, for det er vores base. Så vi kan jo se, om det er et dagblad, en lokalavis eller et eller andet.
Og fagpressen ligger sådan omkring 40% i klik for alle vores kunder, et meget bredt gennemsnit, hvor jeg kan ikke huske præcis, men dagbladet er sådan noget nede omkring 10, måske i underkanten af 10%, fordi at de får så meget af det. Der skal meget til, noget relevant for dem. Ja. En opsummering her til sidst. Nu tog jeg jo fat i sådan lidt obskurt omkring lokalaviser og fagpresse, som måske ikke er relevant, eller måske ikke er top of mind hos mange. Jeg tog det op, fordi jeg mener, det er en virkelig god business case her. Det er måske ikke lidt prestigefyldt og sådan noget, men der er mulighed for at skabe meget salg med ens kommunikation. Det virker. Men det hele, som Janne vil komme ind på, det starter jo med grundfortælling og en eller anden form for planlægning af. Det er jo ikke sikkert, det er det rigtige for alle jer eller nogen af jer. Det kan være, at noget andet skal prioriteres. Men det starter, mener jeg, med en eller anden form for afklaring af det her, den platform, man skal stå på fortællemæssigt. Og selvfølgelig mener jeg også, at det der med præsentation er en af de allermest centrale dele af PR, men det tror jeg, at mange af jer allerede gør og kan. Der er også nogle kollektioner, der skal ud til consumerpressen, og det er jo også en disciplin, som mange af jer sikkert også måske gør eller ikke gør. Men der er mange discipliner, der er også noget økonomihistorie, som er med til at styrke jeres brand, der går godt og tiltrække medarbejdere. Der navnestof. Der er 86 navneredaktioner i Danmark, og de bringer næsten alt, hvad man sender ud. Hvis der står ny direktør, ny sælger, ny et eller andet. Det er en af de få steder, hvor vi altid får omtale i Vocasten, når vi ansætter en eller anden ny, eller er det ikke en fyre, selvfølgelig. Det sender vi ikke ud. Men de navnejournalister, de en eller anden grund, så havde de deres job, fordi de bare sad og copy-paster indhold, så sendte et billede og et par ord, så kommer det i. Og selvfølgelig alt det der brandomtale er jo fantastisk i forhold til at vise, hvilken fantastisk virksomheden er. Det er også en disciplin, employer branding, tiltrække medarbejdere, sådan en lille brand som os kan kæmpe med at få alle de dygtige mennesker, fordi alle kender Microsoft eller nogle andre, vil hellere arbejde for nogle kendte. Men det kommer ind til med alle de her discipliner, altså det er jo mega meget, man kan kaste sig over. Man kan jo blive ved for evigt med PR, så hvad skal man prioritere? Og der mener jeg, at der er sådan en form for business case, hvis man kan stille den op. Altså, så på en eller anden måde, hvis man starter med mængden af omtale, altså hvor mange artikler eller hvor mange spaltemillimeter fik vi, og ganger det med annonceværdien, altså hvad koster det at indrykke en annonce der. Og så skal man huske at gange med typen af omtale. Altså, det er meget normalt, at sådan nogle analysebureauer som Retriever og Infomedia, de scorer artikler positivt og negativt eller et eller andet. Men jeg mener, at det er vigtigt at score dem. Altså, hvad er det for en måde, de omtaler jer på? Omtaler det jeres produkt direkte over for jeres potentielle kunder? Altså godt, at man har et eller andet fagblad, som kun har 1000 læsere, men hvis de 1000 læsere alle sammen er kæmpe store agenter i deres respektive lande, og de omtaler deres produkt og fordele det direkte, så kan det være meget, meget mere potent end at nå ud til 20.000 teenage-drenge eller et eller andet, ikke? Som måske slet ikke er jeres målgruppe eller noget stil. Så den der er også en ret vigtig differentiator på værdien af det. Det er jo selvfølgelig ikke en, man kan jo ikke lave det her, det ved jeg godt. Men det er for ligesom hvilke elementer, synes jeg, man skal overveje, når man overvejer, hvilke ressourcer man vil kaste efter det. Og selvfølgelig skal det give deres med ressourcer til brugt. Det vil sige, hvor meget kræver det at skabe det her indhold, fordi det er jo den eneste reelle omkostning, der er med PR, ikke? Det skal jo laves med jeres hænder, eller ja. Nu har du ikke scoret, hvad kan man sige, værdien af PR kontra klassisk annoncering, men der er jo også en del teorier og snak om, at værdien af PR i visse tilfælde kan være noget højere end en klassisk annonce på grund af troværdighed osv. Jamen, det er helt klart. Altså, det er mere troværdigt end nogen med, frivilligt roser jeg eller fortæller om. Jeg mener, typen af omtale her er ret vigtig, ikke? Altså, man kan jo få omtale, hvor man har nævnt i en bisætning, at har Nyborg stormer frem, og jeg ved ikke, om der er så Silvan har kæmpe krise, og mister kunder hver dag, så er det ikke så god omtale for Silvan. Så derfor mener jeg lidt, hvilket lys bliver man omtalt her, ikke? Og det er klart. Jeg har mødt sådan nogle PR-konsulenter, der siger, det er en faktor 5. Ikke? Så den her artikel, den er 200.000 værd cirka. Jeg skal kun have 50 for at skabe. Altså, men det er lidt svært at sige sådan helt præcis, men det er klart, så jeg vil altid sige, det er mere værd. Ja, der er ligesom nogle tal, som kommer ud på det der, og det skifter meget. Altså, ved os regner vi sådan, vi prøver at lade være med at sætte for meget tal på, og ligesom sige, hvordan har I selv oplevet det, men når man kommer dertil, så er det tit sådan, at man omregner PR-værdien mod annonceværdien. Det vil sige, at der koster en hel side, den koster 50.000, så er der nogle tal, der siger, at nogle gange er det med 2,5, og så får man PR-værdien, nogle gange er det med 3, og nogle af PR-brugerne pusher det meget op og helt op på 5, som Jens lige sagde. Og jeg vil nok være lidt kritisk for dem, som kommer hen og siger 5. Altså,
der er meget mere troværdighed, det er der slet ingen tvivl om, men der er også meget stor forskel, som jeg siger, hvad er det for en slags omtale, hvis man bare laver alt om fuldstændig over en til en, så kan det godt være, at det nogle gange bliver lidt misvisende. Men at holde sig der omkring sådan noget 2,5 og gange det op, altså hvis I nu havde en lille artikel og fyldte en fjerdedel af en side, så ville man sige, at den kostede så 12.500 i annonceværdi, og det vil man så gange med 2,5, og det var jeres presseværdi. Men altså det bliver meget sådan noget talnørdleri, og det der bliver skabt noget kendskab, ja. Og så bliver der skabt noget adfærd. Og hvis man er så heldig, for eksempel at have butikker, så man kan se en eller anden PR-kampagne, at man ligesom vil lige stede nogle procent, så kan man jo tage det ind. Vi arbejder lige nu med nogle sjove cases. GF har butikker, og jeg arbejder med om hen over sommeren og analyserer det her. Det er svært. Nå, nu skal jeg lige runde af. Det vil sige, jeg har brættet rundt med alle mulige sådan eksekveringsting. Så discipliner, som jeg mener skaber høj værdi, men det hele afhænger jo af grundlaget, strategien og den gode historie inden midt i. Og det er salut til Janne. Det siger jeg om. Præcis. Ja, men tak for det.